Goddag og velkommen til Wine Factory. Mit navn er Rasmus Greis, og ved siden af mig har jeg Mark Jøns, som der lige har til jobsamtale, kan I se. Ja, jeg fik det ikke, så nu har jeg slået mig på flasken i stedet. Og når man nu endelig skal slå sig på flasken, kan man lige så godt gøre det ordentligt. Præcis. Så Rasmus, i dag der prøver vi igen noget fra, hvad hedder det? Bevko? Ja, det er den der indkøbsside, vi havde noget sammen for et halvt år siden, tror jeg. Bevko.dk. Som der er ligesom sådan en side, hvor man kan købe for alle mulige leverandører, og så kan man købe det gennem dem. Du kan købe vin, du kan købe mælk, du kan købe nogle andre ting. Hvis man køber mælk, håber jeg på, at man drikker det hurtigt, end vi drikker vinen. Ja, fordi nu har den ligget et stykke tid, som vi nok kan regne på. Godt nok. Vi har Bevko her, og vi skal smage på Lukas i Ålivellen. Ja, det er jeg glad for, at du skal udtale. Eller L. Chenin Blanc 210 fra Santa Barbara County, altså Californien, nede i det sydlige tæt på Los Angeles, hvor Santa Barbara ligger. Mm. Vi var derovre for et par år siden, som vi jo har snakket om mange gange her på bloggen. Ja. Og det er fedt at smage nogle produkter derfra, og det er fedt at smage Chenin Blanc derfra. Ja. For det er jo ikke normalt det, man forbinder med Chenin Blanc. Det er jo ikke Californien på den måde. Nej, og Santa Barbara, det er jo Pinot Noir. Er der ikke en del Syrah også? Jo, der er det også lavet som alt køligt klima, kan man sige. Ja, og så er der også en del Sauvignon Blanc. Ja. Og så har vi så også Chenin Blanc her. Og Chenin Blanc, det er jo den her sydfranske droge, som sammen med Roussanne og Roussanne. Ja, jeg vil mere sige sådan Loire for mig. Loire, ja. Og så er det måske mere Loire-droge. Ja. Og så selvfølgelig Sydafrika, hvor man skal få sit helt store revival. Ja, det er det. Ja. Hvor Sydafrika virkelig har kørt meget Chenin Blanc, Chenin Blanc, Chenin Blanc, både i hvad skal man sige, det billige segment, men også i det noget dyrere. Også i det billige segment, fordi den har net den her, som der tiltaler mange meget florale, meget frugtige det, uden det måske nødvendigvis bliver videre dybt. Og så er det nok også de sydafrikanske folk, der lægger mærke til, når de kigger Chenin Blanc, fordi ligesom i Californien, skriver det på etiketten. Ja. Hvor det ofte er lidt mere kamufleret med de franske. Og det hele taget Chenin Blanc er jo også blevet ret hot herhjemme at have på restaurationskortene, især dem fra Loire. Møder man det. Yes. 133 kroner står sådan en flaske her til, og jeg synes, vi skal smage på den. Det synes jeg, vi skal. Vi har snydt hjemmefra og skidt op i glas allerede. Jeg synes, at duften er enormt dejlig. Der er masser af den her lidt støvede, honning-agtige ting. Præcis, der er honning. Uden at det er kvalm, men den er der, og det er ikke sådan... Den er ikke voldsom, men den er der, og den er på en floral måde. Det synes, ja, der er en god balance mellem både at være fed og fyldig, men også at være frisk. Og sådan, som du siger, højning, der er også den der det grønne æble, den friske side. Den har også, som man kan sige, så på den måde, den har det stringent mineral. Præcis, lime, mineraliteten, næsten sådan noget lidt frisk pære også over det. Ja. I hele taget meget, rigtig mange eksotiske frugter, der ligesom er fuldt op af sådan en lidt federe krop. Ja. Jamen, lad os smage på det. Jeg vil sige, i smagen, det følger rigtig godt med det her floralske noter, frugtnoter. Men det, jeg binder mig med, det er mineraliteten, som jeg synes virkelig kommer fra. Og jeg synes, eftersmagen passer rigtig, rigtig godt sammen med selve smagen og fortsætter direkte over det. Jeg kan godt lide hele vejen igennem, der er den her, som frugten, altså næsen lover, der er både noget friskhed, men der er også noget fylde i den. God fyldighed, god floral. Igen, nogle friske frugter indover. Ja. Og så... Der er meget mouthfeel i den. Ja. Det er ikke sådan en spinkel vin, det er mere en vin, der kommer hele vejen ud, synes jeg. Ja, enig. Finishen også udmærket. Der var en lille smule lige der sang, jeg synes, der var en lille smule alkohol, men det var ikke meget. Ja, det fik jeg ikke, men... ikke noget, der irriterer mig om sådan. Jeg synes, det er et rigtig glimrende produkt, 133 kroner. Det synes jeg er meget rimeligt. Jeg synes, at når man skal ud og have lidt bedre, så koster det sgu hurtigt. Præcis, man kan godt... Mere. Man skal ikke, og det er kalifornisk også tit, der er det lidt dyre, der er lidt transporttid herovre og så videre. Jeg synes 133, det er meget fair for sådan et produkt som det her. Det er vellavet hvidvin, det er god hvidvin. Prøv at gå ud og bruge penge på hvidvin også. Det skal ikke kun være det røde, man vil offre penge på. Ja. Der kunne det have været rigtig spændende at smage. Noget, jeg meget gerne vil sidde og drikke. Yes. Skal vi smide nogle penge på? Det synes jeg. Hvor ligger vi henne? 90. Ja, det tænker jeg også. 90'er. Godt køb, 133 kroner, Lukas og Ålivellen. Ålivellen, ja, det var. Skål. Skål.